Jeg forsker i at anvende synlig nær infrarød spektroskopi til at bestemme forskellige jordegenskaber. Og det kan vi simpelthen, fordi et spektrum for en jordprøve vil være karakteriseret af den jordprøves forskellige bestanddele. Hvis man for eksempel sammenligner spektrene for en leret og en sandet jordprøve, så vil de være forskellige og have forskellige toppe. Og det er det, der gør, at vi kan anvende synlig nær infrarød spektroskopi til at bestemme mange forskellige jordegenskaber. Så kan man bruge de her forskellige jordegenskaber til at vurdere sårbarheden, for eksempel over for udvaskning af forureningskomponenter. For det er jo bare så vigtigt i forhold til, at vi skal beskytte vores grundvand over for nedsivning af forurening. Det fedeste ved at være ung forsker i mit tilfælde er, at jeg har haft super meget frihed i mit PhD-studie. Der har selvfølgelig været nogle rammer, jeg skulle holde mig indenfor, men jeg har bare haft frihed til at selv finde en god balance mellem laboratorie og databehandling og artikelskrivning. Og det synes jeg bare betyder så meget. Noget af det mest fascinerende ved at forske, det er jo nogle gange at lave noget, der ikke er prøvet før. Være de første til at finde ud af noget, der kan bruges til noget godt i fremtiden. Det er jo bare super fedt. I starten var jeg nok ikke så nørdet med det her jord, men det er kommet lidt snigende. Man kan jo bogstaveligt talt sige, at jeg har kravet mig længere og længere ned. Jeg synes egentlig bare altid, det har været spændende, og det har bare vagt en naturlig interesse. Det kunne jo være fedt, hvis at vores forskning kan bruges til i sidste ende, at vi bliver bedre til at beskytte vores grundvand. For vores forskning kan bruges til at hurtigere og billigere bestemme jordegenskaber, der kan sige noget om jordens sårbarhed over for forurening. Så hvis det i sidste ende kan gøre, at vi får bedre drikkevand, så er det da bare helt optimalt. Og det betyder jo super meget. Det er jo en kæmpe anerkendelse, som jeg egentlig ikke lige havde regnet med. Det er jo bare så fedt, at der er nogen, der har vurderet, at min forskning har været super vigtig. For det synes jeg jo selv, men at andre også tænker, at det er da bare, altså, det er jo rigtig dejligt.